full size. Ouch! I always find them. Pew, pew. Goddammit. Det er et eller andet, jeg skal trykke på en eller anden knap også, men det står jo bare, de viser det bare ikke. Spam all the buttons! All the buttons for the win! Ja! Nej! You there? Oh fuck! Ah fuck, nu døde jeg igen.